Har du også prøvet at være for sent på den til et møde og glemt at indstille din parkeringsskive? Måske har du ikke fået startet din parkeringsapp. Det kan også være, at du ikke har skiftet fra sommertid til vintertid. Og så fik du en af Danmarks årlige 1 million parkeringsbøder. Det svarer til, at hver tredje bilist modtager sådan en kedelig hilsen om året. Det blev vi træt af. Derfor opfandt vi tredje generation af parkeringsskiven. Verdens første intelligente parkeringsur, Vusar. Hej, jeg hedder Lasse. Jeg er founder af Vusar, verdens første intelligente parkeringsur. Når du parkerer et sted, hvor du skal betale for parkering via en app eller en automat, så husker Vusar dig på at starte din betaling, når du stiger ud af bilen. Når du kommer tilbage til din bil, så modtager du igen besked om at stoppe din parkering, så du ikke betaler for parkering, du ikke bruger til noget. For over 60 år siden udkom første version af parkeringsskiven. Det var dengang, der var Elvis i radioen. For godt og vel 20 år siden, da vi hørte Venga Boys og havde Nokia mobiltelefoner, udkom anden generation af parkeringsskiven. Nu er vi klar med tredje generation. Verdens første intelligente parkeringsur, og den er selvfølgelig forbundet til din smartphone. Der kan være mange årsager til, at man får en parkeringsbøde. Man er travlt, og man er på vej til et møde, og man glemmer måske at starte sin parkeringsapp. Det kan være, at din elektroniske parkeringsskive er løbet tør for strøm. Du åbner din parkeringsapp og starter en parkering, men for den forkerte bil. Det kan være svært at gennemskue skiltningen. Man glemmer at stille parkeringsskiven i en tidsbegrænset zone. Det kan være, at børnene skal tisse, og man er mere travlt med at finde et toilet, end at tyde parkeringsregler. Med Vusar husker vi dig på at starte og stoppe din parkering. Helt kort holder Vusar styr på, hvilken parkeringszone du befinder dig i. Er den gratis, tidsbegrænset eller med betaling? Vusar er udviklet for, at du slipper for de her åndssvage parkeringsbøder. Og når du kommer retur til bilen, husker Vusar dig på at stoppe parkeringen, inden du begynder at køre, så du ikke betaler for parkering, som du ikke bruger. Vusar er nemt at installere. Det er fuldstændig ligesom et almindeligt parkeringsur. Du piller bare splitten ud, sætter den i forruden, downloader appen, opretter dig, og så er du i gang. Det tager under et minut. Vi har taget alle mulige forholdsregler for, at du ikke længere får parkeringsbøder. Vusar. Første generation af parkeringsskiven blev indført i Paris i 1957. Derefter spredte konceptet sig op igennem Europa, og i 1967 blev det indført i Odense af politimesteren. Man startede med at sætte advarsler i folks ruder, og derefter så begyndte man at udstede bøder. Det har resulteret i, at i dag der bliver udstedt over 1 million parkeringsbøder i Danmark. I 2003 lovliggjorde man i Danmark anden generation af parkeringsskiven. Den vi kender i dag som den elektroniske parkeringsskive. Men denne her, den har altså sine begrænsninger. Den fortæller ikke, hvilken zone du holder i. Den fortæller ikke, om den er ved at løbe tør på batteri, eller om du har glemt at skifte fra sommertid til vintertid. Den fortæller heller ikke, om du skal ud og flytte din bil, fordi din tidsbegrænsede parkering er ved at udløbe. Kort fortalt, der er masser af muligheder for, at du stadig får en p-bøde, selvom du har gjort dig umagen ved at installere et elektronisk p-skive generation 2. Derfor har vi opfundet tredje generation af parkeringsskiven, verdens første intelligente parkeringsur. Den fungerer sammen med en app og er nem at bruge. Vi er et par stykker, der har brugt det sidste års tid i en kælder i Glostrup på at designe og udvikle og prototype verdens første intelligente parkeringsur. Den oprindelige idé opstod for godt og vel et års tid siden, hvor vi var rigtig trætte af at modtage parkeringsbøder eller betale for parkering, man ikke bruger til noget. Det kunne være, fordi man er glemsom, eller bare fordi man er travlt. Kunne man lave noget, som rent faktisk fungerede? Det kunne man godt. Grundidéen blev hurtigt prototypet og testet efter devisen fail fast. Vi testede det af for at finde ud af, fungerede det, og det gjorde det sgu. Vi er gode til at nørde igennem for at finde den absolut bedste brugeroplevelse. Vi designer altid med brugeren i centrum, og vi går den ekstra mil for at sørge for, at det hele det bare fungerer. Vores parkeringsur er designet af Christoffer Kronholm, der laver dansk design og blandt andet arbejder med Jakob Jensen. Vusar er designet ud fra skandinaviske designtraditioner. Den er lavet med simple kurver og i en mat overflade, så den ikke reflekterer sollys, når du kører. Vi er blevet færdige med at bygge Vusar, og vi er klar til at gå i produktion, men vi har brug for din hjælp til at få den ud over rampen, så vi kan hjælpe så mange danskere som muligt med at undgå dumme parkeringsbøder. Vil du være en af de første til at modtage en Vusar? Du skal ikke tænke på parkering mere. Bare slap af. Så støt vores Kickstarter lige nedenfor. Husk nu, den første bøde du sparer, betaler for din Vusar. Resten af bøderne du sparer, de rører lige ned i egen lomme. Vusar.